fandme jer. Du kan... Ej, hvad laver du live? Oh, what the fuck, man? Ikke peek. Ej, live. Nej, jeg kan slet ikke. Jeg kan slet ikke. Åh! Kom nu lidt, mand. Vi har ikke noget. What the... Jeg lægger, mand! Og der er balcony. Altså... Slå på den så, mand. Sygt på den så, mand. Ja, det er sjovt. Det er sjovt sagt. Tak. Sygt på den så, mand. Åh, det er en øm punkt, du lige fik der, kan mærke. Det er dit safe word på en eller anden måde. Ja, du skal ikke sige det igen, for det er ikke sjovt næste gang. Det er jo sjovt lige nu. Nej. Men der er der flash. Jeg må... De to, en er fucking lav. De må være fucking lav, mand. What the fuck, han er syg ham der, mand. Ui! Nice. Ej, hvad er det der? Nu må det stoppe, mand! Fucking wallbang. Og jeg fik faktisk en, sindssygt. Du fik 3 med. Lad nu være med det der. Det sidste må være lav. Sidste må være lav. Nice, bro! Øj, det er heldigt. Nå, over i højre side, tror jeg, herovre. Ja. Er det. Der er noget midt, noget midt. Shut up. Jeg er død. Under en. Under. He's low. Ej, det så godt, det der var okay. Nej, det sker. We all saw that.